Vi har haft et langvarigt succesfuldt samarbejde med Trailhub i over 8 år, og det er altså den simple årsag, at Trailhub det giver os meget mere data at optimere ud fra i vores Google Ads kampagner. Hej, mit navn det er Andreas Randløv, jeg er CEO og founder af AdNotching.com. Vi er et fokuseret Google Ads bureau, der arbejder på at skabe målbar og profitabel vækst. Vi kørte en undersøgelse på alle vores lead gen kunder, og vi kunne faktisk se, at halvdelen af alle kommenteringer, det er faktisk opkald. Og derfor er det jo essentielt at bruge et tool som Trailhub, der hjælper os med at give os meget mere data og optimere ud fra. Den største udfordring med klienter, som der ikke bruger Trailhub, det er, at der er rigtig meget data, som vi mister. Og dermed så skyder vi lidt mere i blinde med vores annoncering, så vi ved ikke rent faktisk, hvor meget vi får ud af det. Et godt eksempel på, hvor brugbart Trailhub er, det er, at vi kan sætte det ind på vores klienter, og så kan vi se, hvilke annoncer, hvilke søger og hvilke kampagner, der klarer sig bedst. Så på den måde, så har vi et meget bedre grundlag for at optimere vores klienters annonceringsforbrug. Med Trailhub kan vi faktisk dykke endnu dybere ned i tallene. Blandt andet så kan vi se, hvem der har ringet, hvornår de har ringet, og generelt kvaliteten af opkaldet, hvor værdifuldt det er for klienten. Hos AdNotching har vi en høj faglig stolthed, og det kan jo nogle gange godt resultere i, at vi bruger et sprog, som klienterne ikke altid forstår. Men derfor så er det fedt ved Trailhub, at vi rent faktisk kan gøre det meget, meget konkret. Så på den måde så er der en bedre forståelse og et bedre samarbejde mellem klient og bureau. Som specialiseret Google Ads bureau, så arbejder vi med Google Ads fra morgen til aften. Og derfor er det fedt at have sådan et tool som Trailhub, der ligesom giver en klar fornemmelse af, hvad er det for nogle resultater, vi leverer. Et konkret eksempel, hvor vi har skabt værdi med Trailhub, er casen Itagil. Itagil kom til os med den store pain point, at de havde lidt svært ved at se sammenhængen mellem de penge, som de brugte på Google Ads, og de reelle leads, som de fik ud af det. Ved at sætte Trailhub op for Itagil, kunne vi spore det antal leads, som der blev skabt gennem annonceringen. Og ikke nok med det, så kunne vi også differentiere mellem, hvor mange serviceopkald, der kom fra eksisterende kunder, kontra hvor mange nye klienter og nye leads, der kom til Itagil. På den måde så fik Itagil et meget bedre overblik over deres resultater af Google Ads og deres generelle online marketing indsats. Og det gav dem altså ro i maven til at seksdoble deres annonceringsforbrug på Google Ads, fordi de kunne se værdien i det. Vi vil altid gerne komme så tæt på sandheden vi kan og vise den forretningsmæssige værdi, som vi skaber via Google Ads. Og derfor er det fedt med et tool som Trailhub. Det er ikke et spørgsmål om kliks og visninger, det er direkte leads, der ringer til vores klienter.